Det at have kæledyr er almindeligt for de fleste af os. Men en præriehund, en kænguru eller et stinkdyr må siges at ligge uden for det normale. Ikke desto mindre er der flere og flere, der forsøger sig med anderledes kæledyr. Her i Ishøj kan man købe flere specielle dyr og fugle fra tropiske egne hos den lokale blomsterhandler. Ja, Nancy, det er et sted, hvor man sælger blomster. Men nu har jeg også fået dyr, og det nyeste er også, at jeg har fået tropedyr. Hvorfor egentlig det? Ja, det er fordi i udlandet, Tyskland, Holland, Belgien osv., der har man i plantecentrene, så sælger man alt til indendørs. Det vil sige møbler, dyr, planter og alt med hobby og fritid, det bliver samlet der. Og det er den måde, vi er nødt til at gå lidt frem og prøve at lave herude også, for ikke at ligne alle andre plantecenter her omkring. Så jeg har samlet mange forskellige ting, men... Ja. Men hvad er det for nogle dyr? Hvad er det for nogle tropedyr? De er jo meget specielle, mange af dem. Altså, hovedsageligt papegøjer lægger vi an på, og vores nye afdeling udenfor, hvor vi lavede 500 kvadratmeter med 35 voliere, det er hovedsageligt papegøjer og eksotiske fugle. Så ja. Altså, det giver en oplevelse, når man både kigger på planter og også kommer ud og kigger på nogle dyr. Men hvis du sådan skal nævne nogle af de dyr, som er rigtig specielle, hvad er det så for nogle? Det mest specielle, vi har, det er nok de her trummefugle, der render alene drivhus, plus vores nye krontraner, vi lige har fået ned fra Kongo af et par. Der faktisk skal ud hele året, vi også skal ud senere. Så har vi selvfølgelig tukaner, store papegøjer, silkeaber, alt muligt. Kænguruer? Kænguruer har vi også. Vi havde et par, men det blev svært solgt, så interessen er der. Men nu har vi lige fået en lille unge ind igen på 13 uger. Efterpunkten hedder det, når den kommer ud. Men for eksempel så specielle dyr som kænguruer og også de her tropiske fugle, hvordan søren passer man dem? Kan I vejlede det? Ja, vi gør et stort nummer, altså et stort ud af at få det rigtige foderplan med til folk. Dyr er ikke lige overlast, når der kommer hjem til folk. Og der laver vi så en skriftlig vejledning lige præcis til det dyr, der bliver solgt den og den dag. Mm. Sådan til, at den ikke lige overlast. Og nu nærmer vinteren sig jo også. Altså, ja. Der tænker jeg på klimaet. Kan de godt tåle at bo i den her kulde? Ja. Eller skal de indenfor? Der er måske et par... forstykker vi tage ind, men de fleste de går bedst udenfor. Det vil sige, at de skal være vendet til det fra foråret af, sådan til at de har fået det rigtige dunlag og det rigtige fjerlag til vinteren. Men de fugle, vi har ude, det er de sundeste af dem. Hvad med kænguruer? Kan de også gå ud om vinteren? Ja, den type, vi har nu, der hedder Bennett. Der er nogle dame før, de kan ikke tåle, de skal ind og gå frostfrit, men den, vi har nu, den kommer udefra og vand til det. Mm. De kommer jo langt fra, de her dyr, kunne jeg forestille mig, eller er det dyr, som er opdrættet i Europa, eller bliver de faktisk transporteret herfra, hertil fra trupperne? Ja, nogle af dem gør, men vi satser på at købe alt, hvad der er opdrættet, både i Danmark, Tyskland, Holland og Spanien osv. Men i øjeblikket får masser fra Sverige, det lyder mærkeligt, men det er der, de har mest. Så. Men hvordan klarer de? Fordi selvom de kommer fra Sverige, så skal de jo altså transportere sig til. Hvordan klarer de det? Vi gør det. Altså alt, hvad vi har i Belgien og Holland osv., det får vi jo hjem med vores sponsor. Det kan folk jo også se. Jeg holder gerne på store kølevogne mandag og tirsdag herude, hvor vi får planter hjem fra Holland. Og der har vi lavet en aftale med chaufføren om at få bringet den vej hjem. Mange gange flyver jeg ned, vælger dyrene og kigger dem efter, og så kører hjem sammen med lastbilen. Så der bliver passet ordentligt på dem. Hvad med sådan noget som reglerne for dem igennem tolv og sådan noget? For det første skal der være dyrlægepapir på, der hvor vi køber dem. Herude der er vi under løbende opsyn hele tiden. Man skal have en dyrehandlertilladelse. Så skal man passe på alle de der dyr, der er liste 1 for eksempel, omfattet af Washington-konventionen. Det må man heller ikke altså bare købe, så man kan købe det. Det kan også være en, der har opdrættet noget hjemme privat. Det er ikke sikkert, at man må købe det for det, fordi det kan godt være, at det er lidt dyr stadigvæk, der er ikke med handels professionelt. Så man skal være virkelig sætte sig ind i reglerne, fordi vi er under løbende politikontrol hele tiden, og kredsdyrene indkommer også og kigger efter. Men der er altså ikke noget i vejen for, at man kan have et tropedyr derhjemme, hvis det er det, man ønsker? Nej, det kan man sagtens. Ingen problemer i det. Hvad er det for nogle familier, der køber de her dyr? Det er hovedsageligt børnefamilier, der går op i det med liv og sjæl. Er det i stedet for den traditionelle hund, at man lige pludselig finder på noget nyt? Ja. Altså aber og store på alt, det er jo meget inde med store papegøjer og rende rundt med en på skulderen også og sådan noget, ikke? Så. Men papegøjen har det også fint, hvis man er sammen med den hele dagen, ja. Men skal der ikke mere til for at passe et tropedyr frem for en hund, for eksempel? Det kræver der for først er der meget mere rengøring, og det skal man være, altså hvis man har en papegøje, så skal man selvfølgelig fjerne de der efterlandskaber, der kommer hver dag, men selve buret, det skal også gøres, det skal have en ordentlig tur hver uge, hvor det bliver skure ned og rense osv. Så det skal faktisk være ens hobby, før man... Ja, skal det. Simpelthen skal man holde så langt væk fra det. Ja. Man skal også vide, at en papegøje, det er ikke bare en, man sætter ind i stuen, og sådan sidder et lort der alene. Den er mere kontaktsøgende nok end en hund.
Og de kan faktisk blive helt ked af det, specielt kakkerhuse, når de sidder og skriger, hvis man ikke man tager sig af dem. Så hvis man skal læse om det, man skal komme ud og spørge, man skal kigge på det, før man anskaffer sig et dyr. Jeg forestiller mig, at folk de kommer fra hele landet faktisk og køber her, i hvert fald ja, de interesserede kunder og dyrekender. Vi har mange fra Jylland, men vi har specielt mange fra Sverige og Norge, der kommer og henter dyr her også. Det tror du på et marked for truppedyr ja, i Danmark? Det bliver det. Der bliver selvfølgelig skåret lidt ned på det, fordi der kommer nogle nye dyrevernsregler nu, om hvad man må have og ikke have. Hvor det nok meget af det, man har nu, det bliver ikke tilladt at have. Så. Men altså, vi vil prøve at gøre det så spændende som overhovedet muligt og kombinere det med planter. Hvad med fremtiden her på stedet? Hvad er jeres planer? Det vi er i gang med nu, er ved at bygge et stort tropehus på 8,5 meter i pyramideform, hvor der bliver fritflyvning med skiftende udstillinger. Det kan være en måned med eksotisk sommerfugle, så kan der være, hvis det er forår, 2 måneder med spændende planter. Så kan vi gå tilbage og lave en udstilling med papegøjer der igen, hvor vi prøver at plante dyrene i deres rigtige element. Ligesom man for eksempel ser i Randers Regnskov, eller i Zoologisk Have, eller i Jesperhus Blomsterpark. Nu er det jo en hel attraktion at komme herover. Må man godt gå herover og kigge, hvis ja, det er, ja. At man synes, det kunne være skægt? Og i vinterhalvåret, der er det eneste dag, man ikke må komme, det er ondt, så der er vi lukket. Men ellers må man komme med eneste dag fra kl. 10 til kl. 17.30, og lørdag og søndag fra 10 til 16. Der skal alle være velkommen til at kigge på dyr og spørge. Vi har for eksempel her nu i efterårsferien, der har vi folk, der valgfarter til som helt familieudflugt. Det er altså også ved det, der er udflugtsmålet. Ja.